Vores indtag af kød og andre animalske produkter efterlader et stort CO2-aftryk på planeten. Blandt andet derfor skal vi spise flere planteprodukter og færre store bøffer. Men når man spiser mere vegetarisk, kan man komme til at mangle nogle af de proteiner, der er i kødet. Derfor begyndte forskere på Københavns Universitet for flere år siden at undersøge, hvordan man kunne få danske og europæiske forbrugere til at lægge kostvanerne om i en mere bæredygtig, plantebaseret retning. Det kan godt være lidt overvældende for nogen, som er vant til at have meget kød i kosten, eller er vant til at have sine frikadeller med kartoflerne. Og derfor så kan det nogle gange være lidt nemmere, hvis det er, at man får nogle plantebaserede produkter, som minder en lille smule om de ting, man kender fra burger, eller frikadeller, eller kyllingbryst, eller leverpostej for den sags skyld. Det her projekt skal ligesom være med til at hjælpe det her spring mellem at spise noget animalsk baseret til at spise plantebaseret. For at brede forskningen ud og hjælpe bedre produkter ud på markedet, begyndte Københavns Universitet at søge efter partnere til et internationalt forsknings- og innovationsprojekt. Tanken var at lade forskere og virksomheder arbejde sammen for at udvikle og markedsføre bæredygtige plantebaserede fødevarer. Det er jo rigtig vanskeligt at få lokaliseret de helt rigtige partnere, specielt virksomheder spredt rundt over hele Europa. Og der har vi jo haft rigtig, rigtig stor gavn af Enterprise Europe Network, som hjalp os med at lokalisere vores franske partnere, som havde de helt rette kompetencer til at løse den opgave i Protein to Food. Med hjælp fra Enterprise Europe Network kom Københavns Universitet i kontakt med det franske firma Novolize, der arbejder med fødevaresikkerhed. It was our first exposure to European projects, so it was very interesting for us to build new bonds with other universities and partners. So it was an occasion also to explore a new field, which is the non-meat, non-vegetal proteins, so protein from plants, which was pretty visionary 5 years ago. Now everyone speaks about it, but 5 years ago, it was not so big. It was more in the universities, labs, that people saw that this was going to be part of the solution. So it was it's very good, very nice to be part of it, even though we're a tiny partner inside this project, but that's something we're proud of. Protein to Food kom i alt til at bestå af 19 partnere fra den europæiske fødevareindustri og forskningsverden. Og det nyligt afsluttede projekt har opnået håndgribelige resultater, der allerede nu kan ses på hylderne i de europæiske supermarkeder. Vi har fået en hel masse ud af det. Først og fremmest så har vi meget mere viden om de her forskellige proteinkilder, hvordan de dyrkes, hvordan de processeres, men vi har også fået udviklet et hav af prototypeprodukter. Nogle af dem er allerede markedsførte. Så en del af vores industripartnere i projektet, de har jo fået en helt anden base at skulle møde markedet på nu, og er jo 3-4 skridt foran deres konkurrenter. So the benefit for us to work with the Enterprise Europe Network is to identify technologies that we can develop and eventually commercialize in the future as a company. Det, at vi har kunne bruge Enterprise Europe Network til at lokalisere en partner, har betydet, at vi har fået sat det helt rigtige hold med de rigtige kompetencer. Og at vi rent faktisk har kunnet nå i mål med de ting, vi gerne vil. Og det gør jo forskellen. At vi når helt ud til forbrugerne, det er jo guld værd.